Okay, så jeg har hørt fra mange, at de er meget svært ved det sidste lag. Og ja, der er ikke så meget andet at sige, end jeg må give jer nogle algoritmer, som jeg selv bruger. Og det er bare begynderalgoritmerne. Der er 3 cases, når man skal lave krydset. Og det er det, vi går over i den her episode. Men der er en streg, så er der et omvendt L, og så er der en enkelt prik. Det du kan gøre, i de her 2 tilfælde er der 2 forskellige algoritmer, og i den her er der 2 af de samme algoritmer, pretty much. Hvis vi starter ud med den lille med prikken på, så kan man vælge at lave enten den, der passer til den her, eller den, der passer til den her, og så lave den, der passer til den her, så lave den om igen. Men den hedder, nej, vi går over de her først, og så bagefter viser jeg. Den her, det er en streg, og det er lige meget om der er corners herude eller herude, eller om der er edges her, det er fuldstændig lige meget. Måske ikke hvis der er edges der eller der, fordi så er det omvendt. Men enten så er de 2 modsat, eller 2 adjacent, som det hedder også. Okay, så her har vi en streg. I det her tilfælde er algoritmen front er up er inverted, up inverted, front inverted. Siden jeg har lavet den case fra et færdiglavet stage, så er den allerede færdig nu, når jeg har lavet den her. Det samme med den her, dog er det bare en lidt anderledes algoritme. Der er ikke så meget forskel på dem, men den algoritme til det omvendte L, der er det front up er up inverted, er inverted, front inverted, og så er det øverste, eller crucifixet. Den sidste her, den med prikken, der kan du enten vælge at lave den her, eller den her. Doesn't matter. Så hvis vi siger for eksempel front up inverted, up inverted, R inverted, front inverted, yes. Så kommer du til stregen, og så laver du den bare en gang til, det vil sige. Og så krydset fikset. I det her tilfælde var toppen så også fikset. Næste gang går vi over, hvordan man får det, man kalder fisken, og hvordan man fikser fisken. Vi ses.